Vi har fået til opgave at finde oms og groms, og derfor sætter vi x til mængden af varer målt i styk, som en virksomhed producerer og afsætter, og lader salgsprisen per styk af en vare være givet ved følgende lineære funktion. Og der har vi så sagt pris, parentes x lige med minus 0,75 x plus 360, som vi så har defineret. Og funktionen pris gælder kun i følgende interval. X skal være større eller lige med 0, og mindre eller lige med 480. Ja, og så skal vi bestemme forskriften for en omsætning, og den funktion kalder vi så oms, parentes x, og den måde vi vil regne det ud på, det er pris gange afsætning, og i en spire, der kan vi så sætte den ind ved en funktion, der hedder oms af x er lige med pris af x gange x. Det sætter vi så ind, og det så får vi så 360 x minus 0,75 x i anden. Og så har vi indtegnet om sit koordinatsystem, hvor vi har sat begrænsningerne på. Og grafen ser således ud. Ja, så vil vi bestemme den afsætning, som virksomheden vil give virksomheden den maksimale omsætning. Og det vil vi gøre ved at finde groms er lige med oms af x. Og så vil vi bruge en skabelon, som kommer til at hedde groms af x er lige med d divideret med dx af omsætning af x. Det har vi så fået kommet frem til. Det kommer til at hedde 360 minus 1,5x. Og groms x er den afledte funktion, det vil sige f-mærke til oms x. Nu skal vi finde det globale maksimum for omsætningen, og der skal vi bestemme nulpunkterne til groms. Og det gør man ved at løse en ligning ved at sige groms x lige med 0. Og det putter vi så ind i solve, og der får vi så, at x er lige med 240. Og det vil sige, at omsætningen er størst ved 240. Ja, og ud fra den fundne afsætning findes den optimale pris og den maksimale omsætning. Og det gør vi ved at sætte den fundne pris 240 ind i funktionen pris, og det kommer vi så frem til, at det er 180 kroner per styk. Så gør vi det samme med omsætningen ved at vi sætter 240 ind i omsætningen, og det giver så 43.200 totalt i omsætning i kroner. Og så har vi så indtegnet groms i et koordinatsystem, hvor vi vil kunne se, at nulpunktet for groms er den Giver den faktiske afsætning. Ja, det vil sige som den maksimale omsætning. Og der kan vi så se, at hvis groms er større end 0, så vil omsætningen være voksende. Stigende. Og hvis groms er lige med 0, så vil afsætningen være den samme. Og hvis det er mindre end 0, så vil den være aftagende.